Læsning, det er grundsten i alle fag. Og det er vigtigt, at dit barn oplever, at det er spændende at læse, og at det er en kilde til viden og masser af informationer. Og der har du en vigtig rolle i det. Og det du kan gøre, det er at spørge ind til dit barn, når det læser, og være nysgerrig og interesseret. Sørg for at skabe tid og ro hjemme hver dag, til dit barn kan læse højt for dig. Og når dit barn læser højt, er det vigtigt, at det er i bøger, i tekst, som passer til dets niveau. Og en hovedregel er, at ud af 10 ord må 2 af ordene være svære. Så passer det til, at dit barn udvikler sig. Når I læser, så sørg for, at det bliver en hyggelig stund, I har sammen. Ret ikke, men hjælp dit barn stille og roligt, hvis det går i stå med et ord, ved at sige bogstavernes lyde. S, I, si. Kommer dit barn til et ord, der ikke er lydret, det kan være ordet hvis, H'et er stumt, I'et lyder som et E. Så ordet for dit barn gentager, og I læser videre. Og ofte så rigtig mange af de bøger, som dit barn læser i starten, der er der rigtig mange gentagelser i, og det er rigtig godt. Det gør, at dit barn ser det samme ord flere gange, det får det gentaget mange gange, og det gør, at dit barn bedre vil huske ordet næste gang det møder det, og er mere flydende i sin læsning. Og derfor må I også gerne læse den samme bog flere gange. Mens I læser, så kan det være en rigtig god idé at stoppe op undervejs og tale om de svære ord, I møder, og om ordenes betydning. Det er med til at udvikle dit barns ordforråd. En anden god idé er også at snakke om indholdet undervejs, og prøve at spørge ind til, hvad tror du, der sker nu i teksten? Og det kan både være motiverende for barnet, men det er også med til at give forståelse for det, barnet læser. Det er også vigtigt, at du selv er en god rollemodel, at du læser bøger, aviser osv. Det øger chancerne for, at dit barn også har lyst til at læse.